Hallo YouTube, og velkommen her til en ny video. Så blev det september, og september for de fleste danske jæger, det er lige med andejagt. Det er her fra 1. september er jagttiden for vores svømmeænder, og jagttiderne for vores gæs, de går ind. Gæsene, der har man kunne tyvstarte en lille smule, de må nemlig skydes allerede fra 1. august. Inden over land, inden over, hvad hedder det, landbrugsjord, agerjord, på marker og sådan noget. Der har de jagttid fra 1. august. Men sådan her fra 1. september, der er det, at jagten den sådan for alvor går ind. For nu er det, vi må skyde dem herude på den åbne kyst, ude på fisketerritoriet. Og i år, der faldt 1. september på en fredag. Det vil sige, her til sæsonstart, der har vi haft en hel weekend, hvor vi bare har kunnet slå os løs på. Og derfor, så har jeg selvfølgelig også fået pakket grad og selv været ude på jagt. Jeg startede i fredags, tog fri fra arbejde, var afsted fredag morgen. Så stort set ingenting, der var ganske få ender i luften. Var afsted igen fredag aften, og det var præcis det samme billede. Stort set ingen ender har jeg set. Og til dels, så er det fordi vi stadigvæk er først på sæsonen. Der er ikke så mange ender og gæs hernede nu. Udover det, så har vejret også været alt for godt. Det har været høj sol, der har ikke været en sky på himlen, og ikke en vind, der har rørt sig. Så i går, lørdag, der valgte jeg at blive hjemme. Og så er jeg i stedet taget afsted her søndag morgen, hvor der trods alt er kommet lidt mere gang i blæsten. Stadig fordi det blæser voldsomt meget, men der er lidt mere gang i det i dag, end der var både fredag og lørdag. Så jeg synes egentlig bare, vi skal stoppe med at snakke. Vi skal stoppe introen her, og så skal vi se at komme ud på jagt. Så blev det morgen, bøssen er ladt, og nu er vi på strandjagt. Bum! Fandt mig så. Der var krikænder. Er den død derude, eller den bare faldt ned? Fedt, mand! Kæft, det var godt! Ja, den ligger færdig derude. Den skal jeg lige have hentet. Bøssen, den er afladt. Den kan blive smidt der. Lige ud af fanget. Min hylstre også. Ej. Noget til gengæld ligger for ørepropperne i. Jeg havde fandme kun lige sat mig og ladt bøssen. Fanden så også. Sådan er det. To hylstre. Lad os komme ud og finde en anden. Vi kan komme op igen. Den skulle lige affanges, og den er død nu. Prøv lige at se. En lille fin krikand. Den er delmor ikke særlig stor. Ej, hvor er den fin. Ej, det var fedt. Jeg elsker krikander. Så kan man godt gå hjem og vugge med snæpper og bekassiner og andre småfugle. Krikander, så bliver det altså bare ikke bedre. Det gør det ikke. Ikke meget kød på dem, men det er en super fin spisefugl. Og jeg er kun lige kommet i gang. Jeg har kun lige sat mig. Jeg har kun lige ladt bøssen. Prøv lige at se.
fin lille krigand. Ej, hvor er det godt. Og de kom bare perfekt direkte ind i lokkerne. Og slet ikke klar. Tog mig fuldstændig på sengen. Man fik pillet den enkelt ned alligevel. Ej, hvor er det fint. Det er jeg delt glad for. Jeg vil godt skyde lidt mere, det vil ikke gøre noget, men altså bare nu, der er morgenen allerede reddet. Simpelthen bare fint. Ej, hvor er den fint. Jeg elsker krikander. Op i prammen igen. Og skyde den sølvmåge der. Og der var bare en flok ænder. Lige derop. Ej, det skulle jeg have gjort. Jeg ville bare ikke skræmme ænderne. Der fløj lige over mig. Men de slog ikke ned alligevel. Eller hvad, kommer de tilbage derude? Vi ser lige, hvad der sker. Så er vi tilbage igen, og det blev heller ikke til mere her den anden morgen. Det blev til en enkelt krikand, rigtig fin krikand, der kom direkte ind i lokkerne. Men der kom ikke mere end det, så der var jo ikke så meget kød på den jagtvideo, kan man sige. Så nu er der gået en uge. Jeg er taget afsted igen. Det er blevet lørdag, og det er blevet aften. Jeg var afsted her i morges også, og ude og sætte en 3-4 timer, hvor meget det nu har været. Og jeg så faktisk en del ænder, de fløj bare alt for højt. Fordi som man kan se på vejret, som det også var i sidste weekend, jeg tror faktisk endda, at det er endnu bedre nu. Der er ikke en vind, der rører sig. Det er høj sol, ingen skyer. Det er drønvarmt, jeg ved ikke, der er et par 20 grader. Noget i den retning. Så det er jo ikke andet værd. Det er det altså bare ikke. Så jeg så heller ikke så meget i morges. Så nu tager jeg afsted her igen til aften. Og så har jeg faktisk tænkt mig at prøve noget. Jeg længe godt har kunne tænke mig at prøve, men som jeg bare aldrig rigtig har fået gjort noget ved. Lige nu, der er jeg på vej ved at stage over på den anden side af bukken derovre. Skal derovre ligge. Ligger jeg lokkerne ud, tager et aftenstræk, og så trækker jeg lige så stille prammen ind på land, ind til kanten. Og så lægger jeg mig til at sove der. Og så er jeg ellers klar til at tage et morgentræk igen i morgen tidlig. Så nu får den lige et ordentligt ryg nu her. Både med aftenstræk og morgentræk i et. Så det er sådan set min plan. Jeg skal stadig over på den anden side derovre. Jeg stager ikke direkte over, for der bliver det for dybt. Jeg skal lige følge kanten rundt. Så jeg tror, jeg har en 1,5-2 km pikken. Noget i den retning måske. Så det er min plan. Jeg skal stadig derover. Og så skal vi ellers bare have gjort klar til at komme på jagt.
Så kom jeg ned på plads. Tog lige en lille smule længere tid, end jeg havde regnet med. Men der er tid endnu. Der skal nok være en god times sollys tilbage. En anden time måske. Så lyst som det har været de sidste par nætter, så tror jeg godt, jeg kan se helt ud til solnedgang. Så, nu er vi på plads. Lokkerne er sat ud. Skal have noget. Hurtigt bøssen. Og så lad os bare sidde og vente på, eller de begynder at trække ned. En blank forbier. En blank forbier. Pissas. Så fik jeg trukket prammen op på land. Men der kom det lidt ender her til aften. Der kom både lidt krikænder, og der kom også lidt gråænder. De kom bare med fuld fart på, og jeg kunne ikke få hold på dem. Så der var ender. Det er min skyld, at jeg ikke fik ramt på nogen. Så nu, der vil jeg bare sidde og nyde bålet en lille smule. Sidde og få varmen, sidde og nyde det gode vejr. Fantastisk jagtvejr derude. Ikke til ender, men fantastisk lækkert at ligge i. Så nyd det en lille smule. Gør klar til morgen tidlig, og så skal vi bare ud på jagt igen. Ja, så er jeg tilbage igen, og ved I hvad, der er bare ikke sket noget som helst. Klokken den er nu 9, jeg har siddet ude siden klokken 5, jeg har siddet i 4 timer, og jeg har set ganske få ender. Der var lige en lille smule aktivitet lige omkring klokken 5:30, en times tid før solopgang, hvor der igen, ligesom om aftes, kom krikænder susende ind over hovedet på mig. Og jeg sidder i pram, og jeg når hverken at få afsikret eller noget som helst. De kommer bare som et lyn fra en klar himmel. Men de var der, og jeg havde chancen. Og det er jo sådan set det vigtigste. Det er jo det, der tæller. Man kommer ud, man får oplevelsen. Der var ender i luften. Der var en chance. Det blev bare ikke til mere. Men sådan er jagt jo også en gang imellem. Det er ikke altid, man har held med sig. Det er ikke altid, man får lidt fugle med hjem. Og sådan blev det også den her gang. Jeg håber, I kunne lide at se med alligevel. Og så ses vi snart igen til nye jagtfilm.